Det er sådan, at du bare er at dømme. Rigtigt. Det gør, så får vi opbakning her. Man kan sådan lytte til sin præs, når det er. Nej. Jeg skal nok sige, at du skal dømme, altså. Nå, nu bliver jeg stillet. Thor, ind i det. Kom igen. Ja.
Okay, så. Her. Godt. Godt, Christian. Jeg har ikke en skud i den. Vi er næste kugle. Come on.
forstå.